Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikken, det er Michael. Hej chef, det er Chris. Ja, hej Chris. Hej, jeg ringer bare for at sige, at jeg ikke kan komme på arbejde i dag. Nå da, Chris, hvordan kan det være? Det er sådan set fordi, at jeg i nat der er der sket noget frygteligt noget. Nå, hvad er det, Chris? Mit hus, det er brændt, chef. Jamen, Chris, du bor i en lejlighed. Ja. Der er også sket noget andet noget, som er helt frygteligt for mig. Nå. Som er helt det er frygteligt for mit liv, hvis det ikke bliver rettet op på. Så derfor så kan jeg ikke komme på arbejde, chef. Ja, hvad er det så? Det er fordi... Og nu hør her, det er fordi, at i morges, dengang så er jeg lige kommet ud af mit bad. Ja. Så kommer jeg ned på garagen, og så står der bare sådan en stor rev dernede. Og så er alt mit tøj og min mad og alt muligt, chef. Så jeg kommer ikke der. Chris, altså... Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal stille op med det her, Chris. Altså, det lyder langt ude, altså. Jamen, det er også noget, ja. Prøv at høre her, chef. Der er nogen, der har taget mine lunger, chef. Nej, Chris, jo, det er der ikke. Så. Det passer jo ikke. Jo, jeg kommer ikke i dag, chef, fordi der er sket mange katastrofer. Ja. Ja, der er nogen, der har prøvet at komme med sådan en stor, med sådan en stor sti, og så kravlede de op til første sal, der hvor jeg bor, og så kravlede de ind ad vinduet, og så skar de, så skar de min leksikon i stykker med min kamp, og så har de taget alt det, som jeg troede, jeg skulle bruge en gang. Så jeg kan ikke komme på arbejde, chef. Jeg skal først have fundet alt det, de har tåen fra mig. Chris, det passer. Chris, du kommer på arbejde om 10 minutter. Ja, vi ses, chef. Ja, hej, jeg er der om 10 minutter. Chris og Chokoladefabrikken.